Hej. I dag skal vi installere låse på en Ford Transit Connect. Først skal vi begynde med at vælge, hvilken højde vi monterer låsene på. Lige på denne bil kan vi montere låsene helt herfra hele vejen op på bagdøren. Der er altså fri højde til placeringen af låsen. Hvad angår højden på sidedøren, er det samme her. Der er fri højde fra denne samling på sidedøren hele vejen op til toppen. Vi kan altså placere låsen, hvor vi vil under denne overflade. I betragtning af logoet, vi har i dag, vil vi placere låsen pænt lige under teksten. Nu skal vi gøre overfladen ren, hvor vi skal placere låsen på bilen. Nu hvor bilens overflader er rene, skal vi klæbe borgermallen på bagdøren, og på denne bil skal vi flytte borgermallen 3-4 mm mod hængselssiden i sidelænsretning. Hvis man bøjer kanten på borgermallen, bliver det meget lettere at få fat i håndtaget og skrælle det. Derefter klistrer vi det på, ikke ved den sorte streg, men 3-4 mm sidelæns, 100 mm i sin led og 100 mm i sin led. På sidedøren er det vigtigt, at den sorte streg på borgermallen passerer dørbladet til venstre. Nu markerer vi de huller, som vi ikke skal bore på denne bil. Og på denne bils hultagning skal vi ikke have det hul, og vi skal ikke have det hul. Og på sidedøren skal vi også stryge for de huller, vi ikke skal bore. Og det er dette hul, vi ikke skal have. Og dette hul, vi ikke skal have på sidedøren. Nu skal vi markere for hultagningen. Vi begynder med bagdøren, og så kører vi i centrum. Og på de huller, som vi skal have og som vi skal arbejde på. På slutblækket skal vi altid bore 2 mm indad. I borgermallen nu skal vi forsigtigt bore i sidedøren i centrum af den åbne dør. Og for hullerne på slutpladen på karossen kører vi altid lidt indad og lidt nedad for at kompensere, når hængslerne på døren begynder at hænge. Nu skal vi begynde med holdtagning, og vi borer alle hullerne med en mindre boremaskine på 3-4 mm i størrelse. Her på den åbne dør udhuler vi lidt med en lille smule forsigtigt og præcist med boremaskinen, for derefter forsigtigt at åbne døren og meget omhyggeligt bore igennem med døren åben. Dette forsørger for at ikke på nogen måde skade stolpen bagved. Nu borer vi hullerne op til 6,5 mm på den åbne dør. De 3 huller, der er yderst og i midten, ikke længst ude. Gennemgående. Vi fortsætter, mens vi stadig har boret 6,5 mm på. Bor huller med en åbningsbar dør til 6,5 mm. Nu er vi ved bagdøren, og det nederste hul i midten, altså det tredje hul oppefra, skal bores op til 6,5 mm. Det skal være gennemgående. Helt ind til søjlen.
Nu skal vi bore 7,5 mm huller længst ude til højre, og det er her nødkablen kommer ind. Det er vigtigt at bore forsigtigt, da stolpen ligger lige bagved. På bagdøren, lukket bagdør, skal altså første, anden og fjerde hul oppefra bores op til 9 mm. Vi borer faktisk kun i den ydre plade. Nu befinder vi os ved sidevæggen, og på karrosseriet skal vi bore alle de 4 huller til kun 9 mm. Der ligger en forstærket plade bag den ydre plade, og vi skal bore igennem plade 1 og 2. Nu skal vi klæbe boremallen på, så det midterste hul placeres ind til 7,5 mm hullet, som vi ikke kan se inde i søjlen, hvor vi skal føre kabel. Så vi fjerner den her med fordel om. Her har den tidligere været indkapslet, så vi kan faktisk udnytte det hul og sætte den der flot. Så borer vi hullerne op til 7 mm. Det er meget vigtigt, at man ikke får et gennemslag med boren, for så laver vi grimme mærker på ydersiden. Så vær forsigtig. Alle 3 huller borer vi til 7 mm. Nu skal vi afgradere, og det kan man gøre med hjælp af en forsænker eller en manuel afgrader. Jeg bruger en forsænker i dag. For nemt at få adgang til at afgradere indersiden. Af sidevæggen kan man enten bruge en maskine med en vinkelsliber eller igen en manuel afgrader. Og vi skal rustbeskytte, og vi starter med hulrumsvoks, som giver en tektylbehandling i hulrummene, hvor borespåner er faldet ned. Og så er dette det samme hulrum. Vi behøver altså ikke at sprøjte i hvert hul. Det er nok at tage den ene. Her er også et hulrum. Og i den tynde plade springer vi over. Vi gør det samme på sidevæggen. Vi fortsætter med rustbeskyttelsesbehandlingen. Og denne gang pensler vi rustbeskyttelsesgrund på alle overflader, hvor vi har naked plade. Nu skal vi fastgøre nitter til slutpladen. Så har vi 2 nitter, den lange splitnitte og den korte rillede. Når man har en forstærket plade på en bil, som vi har på det nederste hul, bruger man den alternative nitte, altså den lille korte nitte, og hvor vi kun har en ydre plade. På de øverste huller bruger vi splitnitten. Hele den nederste del af denne bagdør består af forstærket plade, og hvis man installerer låsen lavere, end vi har gjort, så bliver samtlige nitter alternative på bagdøren. Så fastgør vi en splitnit i den øverste del, hvor der kun var en ydre plade, og derfor bruger vi en splitnit. Vi spænder nittet indtil det stopper, og når det stopper, skruer vi tilbage. Også hullet under var faktisk en enkel ydre plade, og også der kan vi så faktisk også bruge en splitnit. Tænk nu på, at hvis låsen havde siddet længere nede, så ville det ikke have været en enkelt plade. For at sikre korrekt anvendelse af materialer ved dobbeltplade bruger vi altid den korte nitte og ikke splitnitten. Længst nede havde vi forstærkede plader og også en anden type isolering. Og vi bruger derfor den korte nitte. Dette gør vi for at sikre, at vi ikke utilsigtet suger pladen ind og dermed forårsage en pladeskade på bilen. Her sætter vi ingen nitte, for der skal vi have en gennemgående bolt helt ind gennem søjlen. Når vi skal sætte nitte på sidedøren, er det forstærkt plade hele vejen på karsiden på denne bil. Derfor sætter vi den korte nitte i alle 4 huller. Dette gør vi for faktisk ikke at syge bilens ydre plade og forårsage en pladeskade.
Nu hvor vi skal fastgøre nitterne til stolpens inderside til den pladsknap, som vi skal trække nødledningen til, så skal vi skifte gennemføringen fra M6 til M5. Her er det vigtigt, at man også skifter den ydre del på tangene til M5, så nitterne ikke suges ind. Vi fastgør M5-nitterne nederst på stolpen og øverst. Tryk forsigtigt, så vi ikke river gevindene i stykker. Nu er det tid til at klæbe de sorte damasker på, som følger med. Vi starter med bagdøren. Hvis vi følger hullet op og nede, så ender resten af damasken for at sikre, at det hele virkelig er helt og aldeles perfekt. Lige på karossens side mener jeg, så følger vi nitterne her for at få en pæn og lige fastgørelse. Vi gentager trinene på sidedøren, følger hullet op og nede, og så placeres damasken perfekt. Åbningsbar dør og den lille damask for lukket dør ved midterne. Flot. Nu skal vi begynde at skrue alt på plads, og så skal vi have en gænglåsning i nitterne. Loctite bruger vi, som er svag eller medium stærk. Man må ikke bruge stærk loctite til dette. Vi lægger en lille klik direkte i hver nit. Så slipper vi for at få klæbrigheden på fingrene, og selvfølgelig lægger vi loctite på nitterne på kavsiden ved sidedøren. Nu skal vi begynde at skrue alle tilbehørene på, og hvad angår bundpladen på sidedøren, så skal vi kappe klakken af, som leder viren gennem hulrummet. Det har vi kun på bagdøren, Fim. Så vi skærer klakken i højde med forhøjningen her rigtigt af. Nu tager vi et skims frem til bagdøren. Det er 2 skruer med kuglehoved og en lille skive. Og så fastgør vi det med skruen øverst. Og nederst. Nu skal vi skrue slutpladen fast, og det gør vi med en skrue med forsænket skruehoved, 25 mm lang, og en lang gennemgående bold, der går lige igennem hele søjlen ind til bagsiden. Denne skrue fastgør vi i en ny. Møder vi op med gummiskive og en lille ekstra møtrik. Her har vi brug for en 10 mm bloknøgle og en 4 mm undbrakonøgle. Nu kapper vi overskuddet af skruen. Til slutpladen på sidedøren vil vi fastgøre skindet med 2 skruer med krydshoved og skive, og slutpladen med 2 skruer med forsænket hoved, 25 mm lange. Vi gentager trinene på sidedøren og skruer slutpladen fast med 2 skruer med kuglehoveder og 2 små skiver. Her er der en vis justeringsmål. Sørg for at justere op, så den kommer nogenlunde lige i forhold til, hvor låsen kommer til at sidde. Skru fast slidpladen med 2 skruer 25 mm lange til sænket skruehoved. Når vi skal fastgøre bundpladen på sidodøren, bruger vi et stort skims. Bundpladen, som vi har kappet klakken på, 2 skruer med forsænket hoved, der er 20 mm lange, en lille skive og en stor møtrik. Så tager vi skims, bundpladen, 2 skruer, 20 mm lange, møder op med 2 små skiver bagved og en stor møtrik.
Vi bruger en Insex 4 og en bloknøgle 10 mm. Når vi spænder skruerne og møtrikkene, så spænder vi så en 20 mm skrue, kommer en gevind forbi møtrikken, så er den perfekt spændt. Så tager vi låsen frem, som ikke har en nødkabel. Låsekolven manuelt lægger han ved siden af bundpladen og trykker, presser længst ud for at vinkle, så han kan få det fast lidt. Derefter glider vi ham meget forsigtigt sidelæns, indtil det siger klik. Lås derefter op for låsen og prøv at lukke. Er alt til belåtenhed, så skruer vi låsen fast indeni. Brug 2 stykker skruer med kugler i hovedet og 2 stykker små skiver. Sæt skruerne i. Spænd forsigtigt med en Insex firkant fra indersiden og ud. Når skruerne er spændt fra indersiden, skal du kontrollere, at møtrikkerne ikke ligger løst og drejer. Så er de for lidt mere spændte, hvis man åbner op og spænder dem igen. Når låsen er forsigtigt fastgjort og sidder på plads, lukker vi døren og kontrollerer, at alt fungerer. Meget tilfredsstillende. Nu når vi skal installere låsen på bagdøren, så tager vi et skims frem, bundpladen med klakken tilbage, en skrue med forsænket skruet hoved, der er 30 mm lang, en stor eller lille skive og en stor møtrik. For at fastgøre låsen på bagdøren skal vi have bundpladen, skims og skruen med os. Låsen skal være enten på et bord, eller som jeg plejer at gøre, sætte låsen i lommen. Vi tager derefter nødkablet og trækker det forsigtigt igennem bundpladen. Og med os har vi skruen, som er 30 mm lang, skiven og møtrikken. Udover materialet, vi skal have med os og låsen i lommen, skal vi også have værktøjerne med. En Insex 4 og en bloknøgle på 10 mm. Vi begynder med at trække nødkablet igennem. Ja. Her gælder det om at have hul, føl det, drenge. Og den skal komme ud gennem det midterste hul. Og vi trækker den igennem. Skruen, som er 30 mm lang, møder op med skiven. Og en stor møtrik. Bloknøgle 10 mm. Og en Insex 4. Når vi spænder bundpladen, er det vigtigt, at vi ikke spænder hånden for hårdt, da vi ellers vil trække pladerne sammen. Der er en luftspalte mellem plade 1 og 2, og det er vigtigt, at vi ikke suger pladen sammen og forårsager en pladeskade på bilen. Trykker man med tommelfingeren yderst, kan man mærke, hvornår den begynder at svigte, og dermed hvornår den er tilstrækkeligt spændt. Stop med at spænde der. Når vi spænder skruen mod møtrikken og skiven, er det vigtigt, at man ikke spænder for hårdt, som jeg nævnte tidligere. Her har vi, at skruen næsten går frem til møtrikkens slut. Den går altså ikke igennem møtrikken, men vi stopper lige før den når frem til åbningen. Når vi skal trække låset på bagdøren, er det vigtigt, at ulven er i spændt tilstand, så den ikke bliver klemt. Vi lægger låset ved siden af bagdøren, presser længst ude, så den glider på og får fat bagved. Og derefter trækker vi ham sidelæns, kontroller, at nødkablet fungerer, så det ikke er blevet klemt. Og her fungerer det fint. Nu når vi skal skrue fast låsen indefra, bruger vi 2 skruer for sænket hoved og små skiver. Så tager vi 2 skruer med kugler i hovedet, en lille skive og skruer låsen fast indefra med, for at sikre en god pasform og stabilitet. Det er vigtigt, at man spænder skruerne, så de kommer forbi tætningsmassens grænse, så de ligger an mod pladen på bilen og ikke stopper, hvor massen begynder. Ellers vil låsen komme til at spille. Nu tager vi 2 M5 skruer frem. Det er de eneste M5 skruer, der følger med pakken. Og den røde pladsknap, som vi fastgør til nødkablet. Nu når vi skal fastgøre knappen til kablet, låser vi kolben manuelt og sikkert. Og vi skal så forsigtigt og meget omhyggeligt føre ulven ind gennem bagsiden af den røde pladsknap og sikkert, og så op og lige igennem, som vi har gjort før. Men inden vi gør det, så skal vi åbne den guldfarvede nippe herinde forsigtigt. Så skal vi skrue op i 8 forskellige omdrejninger, cirka 7-8 fulde omdrejninger, for at ulven skal kunne gennemføres. Hvis vi skruer for mange omgange, vil den falde af, og så skal man skrue den tilbage.
Her er det ikke definitivt tilgængeligt blæs, men man skal komme med lidt fart og en smule vilje, og en smule mere vilje end normalt. Nu kan vi ikke trække i den anden retning, den går kun fremad. Hvis vi trækker ulven for langt frem, kan vi åbne den ved at trykke ned på den guldfarvede nippe, og så kan vi bakke båndet. Hold ulven spændt og træk plastknappen mod stolpen. Når man har gjort dette, så er den helt og fuldstændig perfekt justeret korrekt. Nu bruger vi de små skruer, som er M5 med forsinket hoved, for at sikre, at den er justeret korrekt. For at fastgøre knappen i nitterne, spænd ikke skruen helt, før begge har taget gevind. Derefter spænder vi til, at det stopper. Undgå at runde nitterne, når du spænder. Prøv plastknappen, så alt fungerer tilfredsstillende. Og klip derefter overskuddet af wires. Nu hvor vi har spændt fast nødkablet og alt fungerer, klipper vi overskuddet af kablet helt op. Vi bruger olielåse med CRCS aerosol til forskellige formål. Efter færdigt arbejde blæser vi altid rent alle bilens overflader med trykluft.